Succes Veterinær Praksis, podcast nummer 87. Dyrlæge Søren Pejstrup her. Velkommen til Succes Veterinær Praksis. Det her er et projekt med en podcast, som du lytter til nu, et e-mail nyhedsbrev og online kurser, der alle sammen fokuserer på at levere komprimeret læring til danske dyrlæger og særligt interesserede veterinærsygeplejersker. I dag skal vi snakke om en type af patienter, som vi formentlig har alle sammen i et eller andet omfang i klinikken, men det er en type af patienter, som vi typisk ikke selv stiller diagnoser på. Det er ofte henvisningsarbejde at få stillet diagnoser på de her hjertepatienter, men de kommer jo tilbage, heldigvis i noget tid efter da, mange af dem, og skal have fornyet recepter. Vi skal snakke med dem om bivirkninger og forlængelse og det mest optimale livsforhold, og derfor er der meget god viden at hente i dagens podcast. Jeg har ringet til Kolding og snakket med Mette Callesen. Hun er en af dyrlægerne fra Ekogruppen, og hun tager os igennem det her med hjertemedicinen, og hvorfor man giver det ene, og hvorfor man ikke giver noget andet, og så selvfølgelig, hvilke bivirkninger vi skal være opmærksom på og spørge ind til, når ejeren kommer og får fornyet recept, kommer til vaccination og den slags. Links og noter kan du som sædvanligt finde på hjemmesiden på sivp.dk/87. Det passer til det her afsnit, som er nummer 87, så det er altså sivp.dk/87. Og så over til interviewet med Mette. Hej Mette, og velkommen til podcasten. Jo, tak skal du have, Søren. Jeg er jo så heldig at arbejde stedet i nærheden af dig, hvor at vi bruger meget dig at henvise til nogle af de her hjertepatienter. Og det er sådan for mit vedkommende forholdsvis nyt, at jeg startede der. Så jeg har jo inden for de sidste år lært dig at kende sådan, gennem sådan det faglige kontakt. Og både jeg og mine kollegaer og klienterne har været rigtig glade for de henvisninger. Så er jeg rigtig glad for, at du har tid og lyst til at stille op, fordi at du er vældig i branchen, fornemmer jeg. Og det er min oplevelse også, og så er det jo rigtig dejligt, at du har lyst til lige at bruge lidt tid på os alle sammen her. Tak skal du have, Søren. Det var pæne ord. Vil du ikke lige for dem, der ikke kender dig, give en hurtig introduktion til, hvem det er, du er? Jo, jamen jeg hedder Mette Callesen og arbejder som sagt til dagligt på Dyrlægehuset Kolding. Jeg blev færdig i 1997 og har primært beskæftiget mig med smådyr. Og så har jeg gennem en årrække gennemgået sådan et efteruddannelsesforløb inden for kardiologi. Og jeg skal afsted igen til efteråret med en uges tid. Og der sker hele tiden udvikling inden for det her område, og det er rigtig spændende at følge med i. Og så i 2017, der kom jeg så med i Ekogruppen. Og det er en gruppe af danske dyrlæger, der har en speciel interesse for kardiologi. Og vi mødes et par gange om året og drøfter kardiologi, emner, og har nogle cases med og sidder og drøfter dem. Det er rigtig spændende. Ja. Og så nævnte du sådan lidt en indgang til vores samtale i dag, kunne ligesom være sådan en case, sagde du. Og den synes jeg egentlig var en rigtig god indgangsvinkel, fordi det er så nogen, jeg ser, og jeg ved, folk ser derude, som er sådan en forholdsvis klassisk hjertepatient. Ja, jamen jeg tænkte, hvis man skal sådan lave opfølgning på hjertepatienten og medicinering af hjertepatienten, så var det godt måde at tage udgangspunkt i sådan en case. Og det kunne være, at der er blevet konstateret en mislyd, og I har sendt den til hjertescanning. Og så kommer den tilbage med en diagnose, der hedder, at den har en myxomatøs mitralklaplidelse i stadie B2, og den er sat på noget pimobendan. Og nu står den så inde hos dig til et sundhedstjek og vaccination, og hvordan skal du så forholde dig til det? Ja, og det er jo tit sådan lidt, så drister jeg mig til at spørge, har du det medicin, du skal bruge? Og så siger folk, nej, jeg vil gerne lige have en recept med, og så kigger jeg, hvad der står, og så skriver jeg det ned. Og så, sender jeg ligesom klienten hjem igen, men uden egentlig sådan at ture stille alt for mange opfølgende spørgsmål, jeg så bagefter vil have svært ved at svare på. Og så tænker jeg, det var måske, du kunne måske hjælpe mig med at vejlede klienten lidt bedre. Ja, jamen helt sikkert.
Det der er ved, at når man er i stadie B2 inden for mitrankelapssygdom, der skal vi jo så lige være helt på det rene med, hvad vi mener med det. Og det er sådan, at i 2009, der blev der vedtaget nogle retningslinjer fra American College of Internal Medicine, som klassificerer mitralklapsygdom i fire stadier A, B, C og D. Og A, det er, at der ikke er nogen mislyd, men at patienten er i høj risiko for at udvikle det, og det kunne være i form af sin hunderace, for eksempel som cavalieren. Ja. Så har vi B-kategorien, og den er delt ind i B1 og B2, hvor B1, der høres en mislyd, men der er ikke nogen symptomer, og hjertet har ikke ændret størrelse. Og så har vi B2, hvor der er en mislyd, hjertet har ændret størrelse, men der er ingen symptomer. Så har vi grad C, hvor patienten går over i et kredsløbssvigt, og grad D, hvor det er et endstage, hvor medicinen faktisk ikke rigtig virker mere. Så når jeg skriver til dig, jamen jeg har patienten er i en stadie B2, jamen så ved du, at hjertet er begyndt at ændre størrelse, men har ikke endnu ikke nået kredsløbssvigtet, ikke også? Ja. Så, og det vil sige, hvis jeg sender en ned, som du finder B1 på, ja. så vil du ikke starte medicin på den. Og så er der heller ikke ligesom noget, hvad skal man sige, for mig at gøre nødvendigvis. Lige præcis. Der er faktisk noget for dig at gøre. For der kan man gå ind, der vil du følge patienten, og så kunne det være rigtig fint, at du efter 6 måneder følger op på, måske, eller 12 måneder følger op på at tage røntgenbilleder, og så måler en VHS-score på patienten, og så på den måde se, om den nærmer sig et B2-stadie. Ja. Ja. VHS-score, det er, når man tager sideleje og røntgenbillede, ikke? Og så måler hjerteskyggens størrelse i forhold til nogle bestemte ryghvivler. Ja, det står for en vertebral heart score, og det måler man i lateral sideleje, og så ud fra T4 rygvivlen. Og der er sådan helt præcis, hvor man skal lægge de her målinger. Så jeg tænkte, at jeg faktisk, hvis du er interesseret, så kunne jeg måske sende et billede af det, ja. Som kunne vedhæfte podcasten. Ja, fordi det er lidt svært, sådan, fordi det er en ret visuel ting, men hvis man ligesom ved, hvor de der linjer skal ligge, så det, hvis man har digital røntgen, så er det faktisk ret nemt at måle det derude. Ja, og I tager jo nogle rigtig gode billeder over jer, det ved jeg. Nå, tak. Men det er så ikke mig, der tager æren for dem alle sammen, men jeg ved også, at de her, både lungebilleder i det hele taget, men altså, hvad hedder det, thoraxbilleder i det hele taget, både lungerne og hjerterne er en udfordring, men, og den her hjerteskyggens størrelse jo også ændrer sig lidt efter, hvordan hjertet nu, om det nu er, lige har slået det øjeblik, at man har taget billedet og sådan noget, ikke? Så vi skal måske sådan... Det kan være, at vi måske lige hurtigt skal nævne, hvor sikker den her VHS-score den er, eller hvor meget værdi kan vi tillægge den? Ja, altså når det er, man måler VHS-scoren, så er der nemlig stor raceforskel inden for VHS-scoren. For eksempel så ligger en bokser eksempelvis op på 11,6, mens en Yorkshire-terrier ligger nede på 10,1. Og hvis vi tager for eksempel cavalieren, så ligger den omkring 11,1. Og det er alt sammen gennemsnit, men det viser bare, hvor stor variation der er inden for hunderacerne. Så når jeg nu siger til dig, at du kan bruge det som en indikation på at følge det, så er der jo behæftet med noget usikkerhed selvfølgelig. Og det man kunne gøre, det er, der siger man sådan, at man siger, hvis det er over 11,5, jamen så ved man, at så er patienten i en B2-stadie for eksempel. Mens hvis den ligger mellem 10,5 og 11,5, så er der ikke grund til medicinering endnu. Hvis den så har steget med en halv rygvivel inden for 6 måneder, så ved man også, at så har patienten inden for et stadie B2. Men i stedet for, så kunne man også sende den til en kontrolhjertescanning efter 12 måneder, og så få de eksakte målinger, og så
så ved man, om den er i B2 eller ej. Det er mere nøjagtigt at lave ekografiske målinger selvfølgelig. Ja, og ja. Det var jo så lidt det, jeg så skulle til at spørge dig om, fordi hvis jeg kan tage røntgenbilledet og kan måle det, hvad skal jeg så bruge dig til? Jamen det er præcis, så du får jo nogle meget mere præcise målinger, når du laver det ekografisk jo ikke, også med hjertekammerens størrelse osv. Men jeg ved også, at der er nogen, hvor dyrlægen er ikke lyst til at henvise til scanning, eller at klienten ikke har lyst til at køre efter det, ikke også. Og der er det jo vigtigt i hvert fald at vide, at man skal, hvad man skal bruge den her VHS-score til, og man bruger den korrekt. Man går også ud fra, at det er små hunderacer, man har med at gøre. Hvis det er jo på store hunderacer, så kan det jo komme galt afsted ved at gå i gang med noget behandling på en forkert lidelse. Ikke? Du har slet ikke stillet diagnosen endnu, kan man sige, hvis du bare laver en VHS-score, ikke også? Så det er vigtigt, synes jeg, at få en ekografisk måling, men jeg tror også, at der er nogen, som måske vælger sit behandling i gang kun på baseret på røntgenbilleder. Ja, altså jeg vil sige, der er jo forskellige måder at gå til det på, og jeg vil jo ikke sige, at jeg ved, at der er noget, der er bedre end noget andet, men i de tilfælde, hvor vi har taget røntgenbilleder af sådan en hund, fordi at den måske hostede lidt, eller der var en eller anden lyd på lungerne, vi var usikre på, eller vi tager en røntgenbillede af en anden årsag, og så diskuterer vi så hjerteskyggens størrelse, ikke? Og så fanger vi dem ligesom der. Jeg vil sige, at sådan for min egen personlige tid, der har jeg ikke, må jeg tilstå, jeg har ikke taget mange thoraxbilleder sådan med fokus på hjertet. Men nu praktiserer du så jo rent kilometermæssigt heller ikke så vældig langt for mig, så det er jo, hvad skal man sige, for mange af vores klienter heldigvis nemt nok ligesom at få kørt den tur, fordi de i forvejen kører en lille smule for at komme til mig. Så altså, ja. Der er jo selvfølgelig sådan flere også nogle udenomsting, der spiller ind altså. Jamen helt sikkert, og der er jo også noget, og der er også noget økonomi i det, kan man jo sige, ikke også. Men jeg synes helt klart, det at få stillet en diagnose, det må da være klart at foretrække for klienten, og det er jo også med, hvordan man serverer det for klienten, for det ikke også, hvad de får ud af det, ikke? Jo. Så det synes jeg helt sikkert. Ja. Jamen, og selvfølgelig, altså, fordi når du har jo sådan videooptagelse af, hvordan hjertet arbejder, og hvordan klapperne arbejder, og måler på muskulaturstørrelse og sådan nogle ting, ikke? Så, ja. Så altså, det giver jo selvfølgelig sig selv, hvad den hjertescanning, den giver i forhold til et røntgenbillede. Helt sikkert. Men hvis man nu går tilbage til vores case, nu kommer vi lidt ud af et sidespor. Altså hvis vi har jo så det her stadie B2, så ved du jo, hvor vi er i faserne, ikke også? Og så er den jo så sat på pimobendan. Og så er det jo rart for dig egentlig at vide, at pimobendan, det ligger til grund i et studie, fra, der blev lavet i 2016, noget der hedder EPIC-studiet. Og det revolutionerede helt vildt, fordi at det gik faktisk ind og ændrede behandlingerne. Før der satte vi jo ikke hundene på medicinsk behandling, før de var i kredsløbssvigt. Men det her, det gik ind og påviste, at hundene ved at sætte dem i behandling i B2-stadiet, at så kunne man forlænge den her asymmatiske fase med 15 måneder. Det er ikke fantastisk? Jo, så de lever 15 måneder uden at have symptomer, de ellers ville have fået, hvis det var. Lige præcis. Og det er jo der, den her, kan man sige, VHS-score også er kommet ind i det jo, ikke også? Det synes jeg, det gør det relevant at snakke om på den måde, ikke også? Men det er det her studie, der ligger til grund for det. Og pimobendan, hvis man snakker om det, så er det jo faktisk ret meget uden bivirkninger, synes jeg. Der er mange hunde, der kører på det i rigtig lang tid, uden faktisk at få bivirkninger. Det kan du faktisk roligt udskrive, synes jeg. Ja. Og hvad er det så for nogle bivirkninger? Altså hvis klienten ringer til mig dagen efter, at du har startet på det, hvad skal jeg være opmærksom på? Jamen,
Det man altid vil sige, når man starter op på sådan noget medicin, det er, at det kan være forbundet med noget kvalme, når man giver pimobendanen. Så jeg plejer at sige, at de skal starte med at give medicinen en halv time før måltidet, og så for at undgå den her kvalme. Men ofte så synes jeg, at folk at de får givet det sammen med måltid, når der er gået noget tid, for det passer dem bedre, du ved, at man ikke skal huske det på det en halv time før, ikke også? Så de ender ofte med, synes jeg, at give tabletterne sammen med måltidet. Og det er jo en tykke tablet, og smager godt, ikke også? Så der er ikke nogen problemer med det, synes jeg. Det bliver fordøjet af leveren, så jeg synes heller ikke, at jeg sådan ser nyrepåvirkning af dem. Så det foregår, synes jeg faktisk, uden problemer. Ja. Enkelte kan der være lidt med hvis de er lidt, svimmel eller noget, ikke også? Men det er meget sjældent, synes jeg, vi ser det. Ja. Jeg synes, der er nogen, og det er måske lige så meget sådan en placebo-effekt, eller hvad skal man sige, psykologisk effekt, fordi at næsten uanset hvilken type medicin jeg udskriver, kan ejerne tit se, at deres hund er blevet lidt mere sløv, da den fik det. Og det gælder både antibiotika og helt almindelige non-steroide smertestillende og meget andet, hvor jeg skal sige, det burde ikke have den effekt, men det synes ejeren ligesom, at de kan se, når de har givet medicin. Og det hører jeg også fra tid til anden på det her, men det er altså ikke sådan en klassisk bivirkning. Det er... ja, det er jo måske svært at svare på, om det så lige i situationen er en psykologisk effekt, men det er ikke sådan en klassisk beskrevet for det her. Nej, altså det, jeg synes ikke, at det, hvis der er noget, så er det lige i opstarten, og så aftager det i hvert fald. Ja. Så det tror jeg, det er rigtigt, at der er også noget psykologisk i det, ikke også? Ja. Ja, jamen, altså, det kan vi jo snakke længere om, kommunikation med ejeren og sådan noget, men det er lidt en observation, der står for min egen regning. Jeg har ikke, evidens bag at sige det andet, end det er sådan lidt en tendens, jeg synes, jeg har set. Ja. Hvordan, det er måske sådan lidt det dumme spørgsmål egentlig, men hvordan virker det her egentlig? Hvad er det gør ved hjertet? Jamen, det går ind og øger hjertemusklens kontraktion. Og så går det ind og laver noget vasodilatation af karrene også. Så det går ind og øger sammentrækningen. Så hvis du har en anatomisk forsnævring i hjertet, som du har for eksempel ved pulmonal stenose eller aortestenoser, så er det ikke så godt at sætte dem på det her jo. Fordi så overbelaster du hjertet, når du øger sammentrækningen af hjertemusklen, ikke også? Så der er nogle kontraindikationer, så det er også det, vi er vendt tilbage til, at når man sætter dem på det her medicin, det er rart at have en diagnose, når man starter ud, det synes jeg. Ja, altså så det får hjertet til at trække sig hårdere sammen, så det lidt kraftigere pumper blodet fremad, og så samtidig udvider det karrene lidt, så der ligesom er lidt bedre plads til det, så at sige. Lige præcis, ja. Ja. Og hvis der så er en struktur i et af udgangene der, så pumper hjertet ligesom bare hårdere imod noget, imod en modstand, det ikke kan alligevel. Kom igennem, ja, så det bliver overbelastet, ja. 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 Men er det så det, han har sagt? Altså, fordi der er jo andre typer hjertemedicin også, men det er altså sådan for de her B2-mitralklaps hunde, så er det er måske det, eller hvad? Ja, det er simpelthen det, der er evidens for, kan man sige, som EPIC-studiet har påvist. Og det, der jo så bliver din opgave der ved sundhedstjekket, det er jo så, at 15 måneder forlængelse af levetiden der, eller forlængelse inden fase C går i gang, jamen det er jo et gennemsnit, så vi skal jo finde ud af, jamen er hunden ved at nå sit kredsløbsvigt, ikke også? Så det er jo at spørge ind til de her klassiske symptomer på kredsløbsvigt med, om hunden hoster, er urolig om natten, er den mere træt, er der motionsintolerance, hvor den før, der trak den i snoren på gåturen, men nu hænger den mere bagud, er der nedsat appetit. Og det er jo rigtig vigtigt, når du står og
og inden du skriver fornyet medicin ud, ikke, også på receptblokken. Ja. Ja, og der er ligesom fire ting, vi snakker om der. Altså, der er noget med appetitten og energiniveauet sådan i overordnet set. Ja, ja. De bliver jo mere trætte, kan ikke holde til så meget. Den, der altid er så svær at forholde sig til, det er jo, hvis de siger, jamen, den hoster en gang imellem. Og så er man jo lidt på den. Fordi det er jo tit de her små raser, der også kan få trakealt kollaps, og de kan få bronkitis, og de kan jo også få kennelhoste, og de kan også få hjerteorm. Og så tænker man, at det er jo... Nå, så skal du jo til at skelne mellem, hvad der er årsag til den her hoste, ikke også? Er det forværring af hjertelidelsen nu, eller er der andre årsager til det? Og så der går du jo så videre og bruger lidt mere med din kliniske undersøgelse til at se, om du kan komme det nærmere. Hvis man er rigtig god, så har man jo gradueret sin mislyd. Og det gør man jo fra 1 til 6. Hvor et, det er en meget, meget svag mislyd. Du skal virkelig være stille i rummet, før du kan høre den. En toer, det er en svag mislyd, men den er der. Og treeren, det er noget, hvor der er noget mere blæs på, men det er mere sådan på venstre side af hjertet over mitralostiet. Og en fire, så begynder det sådan at være, at du kan høre mislyden over det meste af venstre lungefelt, eller hjertefeltet. Og så kan du også høre den på højre side. Og hvis det så går over en femmer, så kan du faktisk ved bare lægge fingrene på brystvæggen. Mærk den her snoren, fornemmelse i fingrene. Og en sekser, så kan du faktisk høre mislyden uden at bruge stetoskopet. Ja. Så hvis man har noteret det i journalen, Så kan man prøve at se, om man kan om der er en forværring af mislyden, for det følges faktisk ad. Jo værre mislyd, jo værre er lidelsen, kan man sige, ikke? Jo, så hvis man drister sig til at committe, altså man forpligter sig til en eller anden karakterværdi, så er det måske lidt nemmere at huske, når man ser hunden til næste år, eller om et halvt år til et eller andet tjek, hvor det var, man var henne, frem for bare at skrive mislyd på hjertet. Lige præcis, og det er rigtig godt, at man med sine kollegaer, før en eller anden, hvis man står alligevel og lytter på den, inden den skal i bedøvelse, og man så hører den her mislyd, at man sådan bliver enige om, jamen det her, det kalder vi en tre, er vi enige om det alle sammen, ikke? Så man ligesom gør det mere ens, ikke? Jo. Men jeg vil sige, jeg må tilstå, at jeg i mange år ikke skrev på, fordi jeg ligesom synes, jeg forpligtede mig til at skrive et eller andet, jeg ikke var sikker på, altså. Men det er ikke mere kompliceret end det, du ligesom har listet op her, altså at... Hvad er det fingerpeg at gå efter? Ja, lige præcis. Og når du er i en B2'er, jamen så skal du faktisk have minimum en grad 3 ud af 6. Det er jo også et fingerpeg, kan man sige, ikke? Så en forværring af mislyden, det er jo, hvis du sådan kan begynde at mærke en grad 4, en snorende fornemmelse i fingrene, ikke også? Ja. Så det er jo der, vi er. Ja. Og noget af det er meget vigtigt, men du også spørger ind til, det er den her hvile-respirationsfrekvens. Og den skulle de jo gerne være blevet udstyret med over fra mig, når de tager fra mig. Hvor de lærer at måle antal vejrtrækning per minut i dyb søvn i hvile. Den skulle de jo gerne, sådan, der spørger du jo ind til, om de har målt, og hvor den cirka ligger. Den er altså rigtig god også at bruge, synes jeg. Ja. Tilbage i podcast nummer 20, tror jeg det var, der snakkede jeg med Mette Røn Landbo om det med at have en mislyd på hjertet, sådan i det hele taget. Men det kunne godt, nu er det ved at være noget tid siden, så det kan være, at det er meget godt lige at vide, hvad du mener med hvile respirationsfrekvens.
Jamen det er, at man normalt så vil man ligge på cirka en 15-20 vejrtrækninger per minut, når hunden ligger og sover dybt. Og det er meget vigtigt at pointere det der med at sove dybt, når de laver de her målinger. Og hvis man så gør det hver anden uge, så kan man sådan lige så stille se, fange det, hvis det er, at kredsløbet bliver mere belastet, så vil det stige til op over en 30-40 vejrtrækninger per minut, når kredsløbet bliver belastet. Og der findes jo den her smarte app til det, som man kan gå ind på telefonen og finde, så den kan hjælpe dig lidt og gøre det noget nemmere. Så man søger simpelthen på det, der hedder hjertehunden, så kommer den frem. Og så sætter man den i gang, og så tæller telefonen egentlig et minut for dig, og så sidder du bare og tapper på skærmen, for hver gang hun laver en vejrtrækning. Og efter endt måling, så gemmer den der, laver en kurve for dig, og så på et tidspunkt efter nogle måneder, så kan den så sige send til dyrlæge, og så taste din mail ind, og så får du den, og siger tak for det, og forholder dig til det. Ja, og det er jo så netop lige det, jo med at forholde sig til det. Ja, men altså, det man jo sådan siger, jamen det er, hvis man sådan kan se, at den stiger, ikke også, og når over de der 30, ikke, og altså, der er jo også lidt usikkerhed behæftet med det, så de får altid at vide, at de skal lave lidt gentagende målinger, ikke også, og bare fordi den en aften måske ligger lidt højt, jamen så prøv lige at lave igen næste aften, for at se, om det er det samme. Ikke? Og hvis det så er det, jamen så synes jeg da, at man skal tage til dyrlæger og lige få tjekket op, ikke også? Jo. Så. Men og jeg synes i virkeligheden, det her det er en ret vigtig pointe, fordi at de andre symptomer, eller mange af de symptomer, der ellers er, det er sådan noget, hvor ejeren nogle gange trækker på skulderen, og så siger, nå ja, men den er jo også bare blevet gammel. Lidt som om, at det at blive gammel er en sygdom i sig selv, eller ligesom en forklaring på, det er helt okay at gå langsommere, være mindre aktiv, ja, og sove mere, og sådan noget. Ja, Og af den årsag er der, mit indtryk er, at folk heller ikke altid siger det selv, hvis ikke vi spørger direkte til det. Ja. Og at det med at tælle vejrtrækningerne trods alt er konkret, og det tror jeg de fleste måske også godt kan forbinde til hjertet, og det hænger ligesom sammen på en eller anden måde med luft og hjerte. Men det er sådan at gå lidt langsommere på turen, det er svært at vurdere, ja, for det er kommet langsomt og sådan noget. Ikke? Men, ja, men det bliver, ja, hurtigt, synes jeg, hos mange en bortforklaring af, ja, men det er nok bare sådan, det skal være. Ja, og så er der jo den her med at kigge på hunden med den sværtrækning. Står den simpelthen med noget dyspnø, altså kan du se, at den bruger flere kræfter på sin vejrtrækninger. Det er mere thoracoabdominal, det er ikke også at lytte på lungerne efter gnitren for lungeødem også. Og tælle hjertefrekvensen simpelthen, og få noteret i journalen, hvor den ligger. Der skal man jo lige være obs på, at mange hunde kan jo være nervøs, når de kommer til dyrlæger og ligger på en noget højere hjertefrekvens, ikke også? Så, men det er jo altid godt, synes jeg, at få noteret, fordi hvis nu den blev lavt, så havde du jo i hvert fald det at forholde dig til, at næste gang den så kommer, hvis den så ligger helt op på over de 160, ikke også, så ligger den jo noget højere, for eksempel, ikke? Så det er jo også en måde at, og hvis du så er helt i tvivl om det her, jamen så tager det thoraxrøntgen billeder. Kunne man gøre? Jeg synes altid, det er godt med thoraxrøntgen billeder, men hvis jeg skulle vælge mellem thoraxrøntgen billeder og en hjertescanning, så ville jeg vælge hjertescanning, hvis de ikke ville bruge penge på begge dele, ikke også? Jo. Så det er sådan, man må vurdere det, fordi jeg synes, at thoraxrøntgen billeder, det er rigtig godt til at se hjertets størrelse, om der er andet, der forklarer hosten. Men hvis du tager hvis du så over på en hjertescanning, så har du stadigvæk dine målinger, de er mere sikre. Men hvis du gør begge dele, så er det endnu mere sikkert, ikke også? Så det er godt. Og nu har jeg måske sådan lidt ledende spørgsmål, fordi jeg ved jo godt, hvad du gør. Men
skal vi ændre på medicin? Der er noget type af medicin, der skal skrues op eller ned med tiden, sådan af andre forskellige sygdomme. Er det her noget, jeg sådan skal pille ved undervejs? Og hvor tit skal vi se dem til kontroller, eller kalder du dem til kontroller og sådan noget? Hvordan følger vi dem på lidt længere sigt? Ja, altså hvis du har dem, hvis du har den her B2'er, og du er i tvivl om, hey, er den, altså der bliver den jo kaldt ind til en hjerteskanningskontrol over hos mig, enten efter 6 måneder eller 12 måneder. Men hvis den nu kommer hos dig, og du tænker, ups, det her, der kunne godt minde om noget, så sender du den jo også til en hjerteskanningskontrol. Og når den så er konstateret i kredsløbssvigt, selve pimobendan-doseringen på B2-niveauet, den ændrer man ikke ved. Men når den så er konstateret, nu er den i kredsløbssvigt, jamen så er det, vi kobler det vanddrivende på. Og det vanddrivende, det findes jo i veterinært nu, som en furosemid. Der findes det, der hedder Libeo, og der findes furoseral, og så findes der faktisk også noget, der hedder torasemid, og det er jo også lidt rart for dig lige at vide. Det er alle sammen er loop-diuretika. Men torasemid, den er mere potent. Den er faktisk 20 gange mere potent end de andre. Og skal kun gives én gang om dagen. Og jeg tit synes, de andre de er oppe på 2 gange om dagen. Men den hæfter man jo så på ved et kredsløbssvigt. Nogle de hæfter, afhængig af hvor slemt det er, hæfter de også en ACE-hæmmer på. Og så kalder man det en trippelbehandling. Men det er lidt afhængigt af graden af det, og hvor slemt det er, ikke også? Og der vil jeg så sige, der kan der være forskel på, hvordan man gør det som hjertedyrlæge. Altså, hvor meget medicin man sætter i gang, og hvad ens erfaring er, og hvorfor et produkt man bruger. Og så det kan jeg jo kun tale ud fra egne erfaringer. Ja. Ja, og det vil jeg sige, det er tit også jo en beslutning, jeg overlader til nogle andre. Medmindre jeg står med en i vagten, jeg skal tage beslutning om her nu, så er det jo tit, i hvert fald for mit vedkommende, en, hvor jeg så netop lader dig eller andre tage den beslutning, og så bagefter tager den til kontrol, eller så hvad det nu bliver, ikke? Men det er jo meget godt også at vide, at jeg kan sige til ejeren, at der ligesom er nogle flere muligheder. Der er flere skud i bøssen. Lige præcis. Hvis du der hvor man skruer på det, hvis nu den er konstateret i kredsløbsvigt, den er sat i gang på noget vanddrivende og den pimobendan, så er det tit på vanddrivende du kan skrue op. Og hvis du står i vagten, jamen, så er helt klart på det vanddrivende du skal skrue op, hvis du skal have den her hund til at overleve, ikke også, at der er sket en forværring. Det er til næste dag, kan man sige, ikke også. Så det er der, vi kan skrue på. Men der kan jo være, så kan der være det at sætte mere add-on-terapi på med ACE-hæmmeren. Og du finder jo også en anden type vanddrivende, man kan føre på, som er en spironolakton. Og den er mere kaliumbesparende end de andre, hvor de andre de vasker kalium ud, så sparer den mere på kalium. Og ved at give den sammen med furosemiden, så virker den mere synergistisk, har bedre diuretisk effekt. Ja, den vil jeg sige, den har jeg så tæt på en nul erfaring med. Jeg kan godt huske, der var et eller andet tilbage i farmakologiundervisningen, og den står i noterne på et eller andet sted, men det er ikke en, jeg har haft i hænderne så rigtig meget. Nej, altså jeg bruger den. Den er jo gået i det produkt, der hedder Cardalis, der er den jo sammen med en ACE-hæmmer, og der kan jeg godt lide at bruge dem sammen, de to, når jeg giver dem ekstra. Det man egentlig mener med spironolakton, og det er noget, som der er forskning i gang med i øjeblikket, det er, at det er antagonistisk effekt over for aldosteron. Så når du har igangsættende det her renin-angiotensin-aldosteronsystem, det der også kaldes RAS, så hvor du har en øget
produktion af aldosteron, som har nogle grimme bivirkninger på hjertemuskulaturen med noget fibrosering og på kredsløbet, så mener man, så ligesom ACE-hæmmeren, så går spironolactonen også ind og hæmmer den her aldosteron, ikke også? Så det er på den måde, at man mener, at den har en rigtig god virkning. Og det kan jo være i fremtiden, at man også skal til at starte med den på B2-niveauet, men der er bare ikke evidens for det i øjeblikket. Så man kan sige, det er hele tiden sådan en jonglering af, når vi er i kredsløbsfasen, hvad kan vi gøre for at gøre det bedre for patienten? Vi skal holde det vanddrivende dosering så lavt som muligt for at mindske påvirkningen af nyrerne og udvaskning af kalium og de andre elektrolytter. Men samtidig så skal du også have en patient, der er velfungerende. Så der hvor man vil gå ind og tjekke sådan en patient, en kredsløbspatient op, jamen det er at måle nyretallene og elektrolytterne, når vi er nået dertil. Ja. Og så ville det være rigtig godt, hvis du også lige kunne måle blodtryk, Søren. Ja, det må jeg øve mig i, altså. Det må jeg tilstå. Ja, men og vi, det er lidt pudsigt egentlig, for det gør vi jo helt konsekvent på vores narkosepatienter, fordi der sætter, det er jo så sygeplejerskens gevinst der, eller det er hendes ære, fordi at det er hende, der sætter alle ledningerne på, ikke? Og så kigger jeg på skærmen og siger, det var dejligt med alt information, men jeg bruger det nok ikke nok. Jeg bruger det ikke nok i sådan på mine vågne patienter i diagnostisk arbejde. Nej, altså... Det gør jeg altså ikke, men det er min fejl. Altså, men jeg tror, det kommer til at vende mere og mere indpas, det er mere få målt blodtrykket. Men det er også, det der altid er, det er jo vores tid. Og det tager lidt tid at vente på, at patienten falder helt til ro, før du kan regne med det blodtryk, du får ud af det på den vågne patient. Og der er det jo lidt nemmere at måle blodtryk på den sovende patient, ikke også? Men det, man kan bruge blodtrykket til, det er ofte en sekundær komplikation faktisk til at have den her mitralklapsygdom. Og der er ACE-hæmmeren rigtig godt til at sænke blodtrykket også. Så det giver god mening at få målt blodtrykket. Men det er svært nogle gange at gøre, fordi hvis du nu har et højt blodtryk, så må man sådan vurdere undervejs, var patienten lidt stresset af det, da vi målte blodtrykket, eller ej, ikke også? Så, ja. Hvornår i forløbet med de her hunde begynder du sådan at synes, hvor går du fra at bare interessere dig for blodtrykket til at synes, at det er rigtig vigtigt at vide noget om? Altså er det helt tilbage ved B2-niveauet, eller er det når vi er oppe i de her dobbelt- eller trippelbehandlinger? Altså, jeg synes, når vi når kredsløbsvigtet, så synes jeg, at blodtryksmålingen kunne være rigtig interessant at have. Også i det øje med anæstesien. For tit de små hunde, de skal jo også have ordnet deres tænder. Og der kunne det også være rart at vide. Men jeg vil så sige, at mange af de patienter, vi bedøver, at det går rigtig godt. De bliver lagt på masser af ilt undervejs, og vi måler jo blodtrykket, og vi er blevet rigtig gode til at monitorere blodtrykket undervejs under anæstesien, sådan så blodtrykket holdes konstant, kan man sige, for patienten, ikke også, så der ikke er for stor belastning af hjertet. Ja. Så jeg synes egentlig, det går rigtig godt med... Men det er klart, at patienten skal være stabil, før man kan lægge dem i narkose. Og det kan blodtrykket jo så på forhånd måske hjælpe os med at være en del i det puslespil. Helt sikkert. Altså jo flere prikker du har i det puslespil, jo mere sikkert er det, kan man sige, og for patienten. Ikke? Jo. Så. Og så måske så lige et spørgsmål fra prins Knud her, fordi at hvis du så starter med det der spironolakton, oven i ACE-hæmmeren, og så altså så du kører en trippelbehandling, så kører du ikke også loop-diuretika på dem, vel? Altså det er den ene eller den anden, eller hvad? Nej, altså spironolakton er altid sammen med en loop-diuretika, altid sammen med furosemid. Ja. Fordi det var der, de havde den bedste synergistiske effekt
af det diuretiske virkning, ikke også? Mens hvis du bare bruger den alene, så er den ikke så god. Ah, ja, okay. Så det er altid vigtigt, synes jeg, at starte ud med furosemiden først. Ja. Og så det andet, det er en add-on senere hen, hvis man vil skrue på noget, ikke også? Jo. Ja. Og så nævner du også lidt noget om nyere status. Det ved jeg jo, så nu har man jo brugt ACE-hæmmer både sådan eksperimentelt og i klinikken til at håndtere nyere sygdom hos katte. Men og så nu, hun er jo ikke bare store katte, men altså, hvad er det, vi skal være opmærksom på med vores hunde her og nyere problemer og ACE-hæmmer? Jamen, man kan jo godt stå i den situation, at du bliver jo nødt til at give noget ACE-hæmmer, og du bliver nødt til at give noget vanddrivende, som begge kan være en belastning for nyrerne. Det er jo ikke, jeg synes, det er sjældent, at der er ret stor påvirkning af nyrerne. Men det er igen en del af en brik i puslespillet, hvor det er rart at vide. Men jeg synes, det er især for det vanddrivende om at gøre, hvor stor påvirkningen det er for nyrerne. Om man så skruer lidt ned for det vanddrivende, eller laver en add-on-terapi med spironolakton, hvis det er sådan, der er nyre påvirket. Og så må man følge nyretallene noget mere. Det er det, der er muligt at gøre. Men du kan jo stå der, at det er pest eller kolera, du skal vælge imellem, ikke også? Jo. Så på et tidspunkt, ikke? Nu har vi så fulgt den her case jo fra, at vi første omgang hørte en mislyd på hunden, og ejeren var motiveret og lyttede efter vores anbefaling til en hjertescanning, og du startede den på behandling, og vi har set den til kontrol, og nu er den så stedet til grad C. Hvad så med den case, hvor at vi har hørt den, nogen har noteret i journalen, at den har en mislyd, nogen har hørt en mislyd, og det har der ligesom været nogle år, ejeren har ikke tænkt, at det var noget at gøre noget ved. Og så pludselig så kommer den ind i sådan en eller anden form for akut eller semi-akut krise her, og hvor vi fornemmer, at den er nok sådan sprunget til grad C nu. Altså, hvordan... Nu står den så i venteværelset og hoster. Hvad gør jeg så ved den, og hvor stærkt skal det gå? Jamen, hvis du kan virkelig se, at den er i dyspnø og har svært ved at få vejret, jamen så det første, du vil gøre, det er simpelthen at proppe 2 milligram per kilo vanddrivende i den, det der hedder dimason. Og nogen vil gå op til 4 milligram per kilo også, hvis det er rigtig slemt. Så lader du egentlig bare patienten være. Det er rigtig vigtigt, at den får ro og slapper af. Nogle gange så kan man give en lille bitte smule Topo-Jessic for, at den simpelthen, fordi de nogle gange bliver så angstpræget, når de ikke kan få vejret, at man giver en lille smule Topo-Jessic til lige, at de lige falder ned. Og så skal den ellers bare have ro, og så skal du jo gerne kunne følge i løbet af en time to, at dens vejrtrækning bliver bedre. Og først der kan man måske våge at lægge den ind på røntgenbordet. Og aldrig på siden, men altid på brystet, når man skal tage sådan et røntgenbillede. Det synes jeg, det må være vigtigt. Ja. Og så er det eneste, og så først der, så gør du faktisk ikke mere, hvis du kan se, at der er en masse væske derinde. Nogle gange kan det jo komme på tale og lave en torkosyntese med at trække væske ud af brysthulen, hvis der virkelig er så meget. Men det er jo helt afhængigt af, hvor slemt det er, ikke også? Så hvis det er, at det går godt, så faktisk give vanddrivende sådan hver anden time, og se, at vejrtrækningen de falder. Og den kommer virkelig til at tisse rigtig meget, så det er godt at lægge nogle bleer parat. og fri adgang til vand også, ikke også? Hvis den ikke har fået
diagnosen, så er det jo egentlig også snart på tide, så snart den kan, og så komme over og få sat en scanner på. Og der vil man få at finde ud af, om det er en hjertelidelse, eller det er noget andet, der er galt derinde, ikke? Når du har en hund. Fordi selvom du har fundet en blød, mislyd kræd 1-2, jamen så behøves det jo ikke være hjertet, det er galt med, når du ser den på det tidspunkt her. Så det er jo egentlig om at få stillet diagnosen, og det vil jeg jo så gøre ved at lade den stå op, og så sætte scanneren på den og se, at det er hjertet, det er galt med. Og hvis det ikke er det, jamen, så er det jo noget andet, ikke også? Men det fører så tilbage til netop det, vi har trådt rundt i det nogle gange, det der med at stille diagnosen, men man starter dem ikke nødvendigvis på noget pimopedan også lige der, når de står i venteværelset, bare for at få ro på til at starte med. Altså hvis du kan høre mislyden, og det er en grad 5-6 mislyd, du har med at gøre, så er det jo... højst sandsynligt, at det er hjertelidelsen, det er galt med, ikke også? Så du kan godt starte op. Det findes jo som injektion nu også, ja. Hvor man kan give det. Men det er jo når du har brugt sådan et, altså taget hul på, det er jo et glas, så er det jo en engang dosis. Så kan du ikke bruge det mere. Så det vigtigste er sådan set at få givet det vanddrivende, ja, og så få givet pimobendanen, og så få stillet den her diagnose. Ja. Ja, og der er selvfølgelig mange ting i det her, ikke? Fordi der er også en stresset ejer og en stresset dyrlæge og sådan lidt der, og de har det jo altid med at komme kvart i lukketid af en eller anden årsag og sådan noget. Altså, så der er mange ting i spil her, og noget af det skal vi måske også snakke aflivning, fordi den så netop jo har noget med tænderne og måske også gigtplader og sådan noget. Så alle de her ting, det bliver jo en større, større spil kejler ligesom at få styr på, men det er også ligesom for at afsøge mulighederne for hvad kan vi gøre med det her medicin, altså hvad kan vi ligesom sådan i gåsøjne tillade sig at starte ud med. Altså, det er jo meget hvor slemt det er, når den kommer, ikke? For der er jo mange grader af det, synes jeg, ikke også, hvor jeg synes det. Jeg synes, de fleste, dem når vi og kan fange, så vi kan få på ret køl igen med medicinering. Det synes jeg. Men så er der jo dem, som har siddet og kigget på en hund, der har svært ved at trække vejret en hel nat, og ikke har taget til vagtdyrlæge. Hvor det nærmest løber ud af den, ikke? Og er halvdød, når den kommer, ikke? Altså... Ja. De er jo svære, kan man sige, ikke også? Jo, og sådan en havde jeg faktisk, og jeg henviste den også til dig, men jeg tror, at patienten nåede at omkomme, inden den nåede så langt, ikke? Og det var også lidt det, der sådan var bagtanken i mit spørgsmål, ikke? Fordi kunne jeg måske have givet den noget mere? Den fik jeg ordentligt, røvfuld, væskedrivende, ikke? Og så fik den lidt ilt, så der lige var lidt ro på, og så blev de skibet afsted. Ja. Men kunne det have givet nogen... nu så du ikke patienten, men kunne det for sådan en type en have gjort en forskel, tror du, at give noget pimobedan? Subkutant? Jeg har ikke de store erfaringer nu med at bruge pimobedan som injektion, må jeg erkende. Så jeg tror ikke, det er det, der redder patienten her nu. Det tror jeg ikke. Det er det vanddrivende. Man tager frem først. Det er nok min erfaring, ja. Så, men det er jo noget, som vi, hvis vi snakker sammen om et år, at der er anderledes vurdering af, ikke også? Ja. Jo, altså, og det og det må jo også være lidt sådan eget studiearbejde og vide, hvad man kaster i dem, men det giver mig stadigvæk en god fornemmelse af, at det ikke lige det, der sådan redder den akutte patient, altså det er det væskedrivende, der først og fremmest betyder noget her. Ja, helt sikkert. Nu ved jeg, fordi vi ligesom snakkede lidt sammen jo på forhånd, inden vi trykkede på knappen, optag-knappen, at nu afsporer jeg samtalen lidt, men der er jo andre typer af medicin også, man bruger jo
digoxin, eller gjorde i hvert fald, og atropin, ved jeg, og adrenalin og beta-blocker og sådan noget. Der er flere forskellige typer af medicin her, som påvirker hjertet også, og dem har vi så slet ikke snakket om. Men de er så heller ikke nødvendigvis relevant, når vi snakker om mitralklapper, eller hvordan er det? Nej, altså, men det er ikke dem, man tager frem på hylderne, og det kan jo være, at der kommer ny forskning, der siger noget andet. Men beta-blocker, det er for at sænke hjertefrekvensen, og det er ofte ved pulmonalstenoserne og aortastenoserne, hvor du har en forsnævring inde i karudløbet, og det går ind og sænker hjertefrekvensen, og det er der, man bruger det. Man bruger det også til HCM-kattene, har gjort, men der er blevet lidt tvivl om, hvor god effekten er på det. Og der er igen forskellige erfaringer fra den enkelte dyrlæge, ikke også? Så har vi digoxin, som er en gammel kending, og den bruger man også ved rytmeforstyrrelse. Så har vi der er et produkt, der hedder diltiazem. Og nu kan jeg ikke engang huske, om jeg siger det rigtigt. Ja, det siger ikke mig noget at sige. Desværre, jeg kan ikke. Nej, men det er ikke. Jeg synes, det er sådan noget, hvor det er nogle produkter, vi tager ned af hylderne, hvis vi har en slem lidelse, hvor så er det ofte i samråd med hjertedyrlægen, der har scannet, at man går ind og sætter den medicinering i gang. Og der begynder det også at blive lidt mere langhåret, vil jeg sige, med regulering af de patienter, ikke også, for den henvisende dyrlæge i hvert fald. Ja. Ja. Det er jo måske også den pointe, jeg egentlig vil have frem, egentlig, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er jo, at det er ikke sådan, det er ikke den klassisk den type af patient, vi bliver bedt om at forholde os en hel masse til. Nej. Som ikke hjertedyrlæge. Ja, det er præcis. Så har jeg ligesom sådan en sidste ting, fordi nu, der har jo de sidste par år sådan været mere og mere snak om kost og motion og sådan noget, at vi skal prøve at, i stedet for at medicinere os ud af det alt sammen, så skal vi prøve at tænke lidt mere holistisk på alle de ting, der er omkring os. Og så skal vi bare have noget kornfrit fod, og så skal det nok gå alt sammen. Men fordi det er jo en ting, vi også skal snakke meget om, måske. Altså, hvad skal vi gøre med kost og motion her? Hvad er anbefalingerne? Jamen, der er ikke sådan evidens lige nu og her for en bestemt diæt. Man siger altid saltfattig kost, og så god nærende kost. Godt med omega-3 fedtsyre for hjernemusklen. Og det der altid er, det er jo, at hjertepatienten, den tit får noget nedsat appetit, så det er jo egentlig mere vigtigt, at den får spist og får ikke går og taber sig. Så det er mere på den måde, jeg synes, man skal støtte patienten. Men der er et spændende studie jo i gang med det, der hedder et kosttilskud, der hedder K10, som Lisbeth Højer Olsen over på KU Live er i gang med. Og det er jo lidt spændende, for det har jo haft effekt på mennesker. Så det kan jo også være, at det har en effekt på mitralklaps syge hunde. Ja. Så det vil jeg da være åben over for. Motionsmæssigt skal vi passe på de her hunde, eller skal de presses lidt? Nej, det er jo tit er det jo, kavalieren er jo ikke den, der sådan er jagthundetypen, som den er jo stille og rolig, så den skal ud og have sin gåtur, som den plejer, men undgå det her voldsomme leg, det synes jeg, eller ikke, det må også gerne lege, det er ikke det, men det er klart, at jagthunden, der vil man være mere påpasselig med, at den overanstrenger sit hjerte, at den kan springe en kort tendin af. Så voldsom motion skal man undgå, ja. Ja. Men det er også lidt fordi, at
jeg tror, at mange ejere tænker lidt, at det er noget med hjertet, så skal vi i hvert fald holde os i ro. Men vi skal på den anden side set heller ikke kaste en hel masse med en frisbee. Nej, altså det er ikke sådan, at man skal presse dem. Det sådan synes jeg ikke, men jeg synes jo, de skal have en god livskvalitet, ikke også, og gøre de ting, de plejer, men ikke overbelaste dem, ikke tænke på, men det gør de hunde heller ikke, synes jeg, altså de her små race med kavalierne og pudlerne og kravhundene, altså det er jo stille og roligt, ikke også, så gider de ikke mere. Agtigt, ja. Med dig, ikke? Jo, så man kan godt ligesom motionere dem til, hvis man respekterer, hvor deres grænse er. Altså, hvis ja, man, ja. Okay. De skal ud og have deres gåture, helt sikkert. Helt sikkert, ja. Og nu ved jeg, sådan ligesom fik afsporet samtalen lidt på en eller anden måde. Er der mere sådan med den her case, vi startede ud med, som du mener, vi skal have med, og det er vigtigt, at vi får sagt til egen? Ja, vi... Ja. Sidder lige og tænker lidt, om der var mere. Jeg synes egentlig, at vi kom godt omkring, hvad der var vigtigt, ja. med det her. Og så skal vi selvfølgelig også have med her til sidst, fordi at, nu har vi jo snakket om nogle gange, at du modtager henvisninger, men lige en gang til, hvis man nu sidder med en patient, man gerne vil have henvist, eller har et spørgsmål, eller... gerne vil have din hjælp til noget. Hvor er det så, at vi kan få fat i dig? Jamen, det er at ringe til Dyrlægehuset i Kolding, eller skrive en mail. Så altid velkommen til at få et godt råd, og så kan man jo tage den derfra, ikke også? Ja. Det er super, Mette. Du skal have mange tak for din tid. Det var en strålende gennemgang, det her. Jo, godt. Velbekomme. Husk, at du kan finde links og noter til dagens afsnit på sivp.dk/87. På næste søndag skifter vi kurs fuldstændig og skal snakke om prissætning og økonomi i praksis med indgangsvinkel fra nogle af de nøgletal, der er vigtigt at holde øje med, især hvis du har en lille klinik og synes, at det der med regnskab er lidt træls og lidt svært, så gælder det om at fokusere på de rigtige, sådan at man kan komme tilbage til noget af det arbejde, der faktisk betyder noget. Men det lukker vi op for i næste uge. Vi høres ved igen på søndag. Tak for i dag.